Hej så, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af Simply the Best træningsbæltet fra Mad Max. Ideen med at bruge træningsbælter i det hele taget handler om sikkerhed, ekstra støtte og mere effektive løft. Det er de store tunge løft, som f.eks. dødløft, det er benpres, det er squat, det er lunges, alt den slags, der virkelig kræver bevægelse i flere led, og samtidig udsætter ryggen for et pres og et tryk, som altså skal være under ops, hvis man skal sørge for at undgå skader og deslige. At bruge bælte er en vigtig detalje, og som person tæller jeg erfaring i og med, at jeg har en gammel rygskade, som jeg skal være ekstra opmærksom på. Derfor bruger jeg altid bælte under de her løft, og i det tilfælde her vil jeg lige demonstrere, hvordan man bruger Simply the Best bæltet. Det, der kendetegner Simply the Best bæltet, er selvfølgelig den blå farve versus de andre, som er sort og grå, i forbindelse med de her standard velcro-bælter fra Mad Max. Du har logo herinde, du har logoet på selve velcro-lukningen, og så har man altså et lidt bredere rygstykke her, men det er uden de stivere, der findes i Extreme-bæltet, som der er en anden video på her på siden. Ideen er, at du tager, åbner velcroen, sæt det rundt om livet. Det skal altså ikke ned om hoften, som nogle folk tror, det skal sidde om livet. Du lukker velcroen igen og sørger selvfølgelig for at stramme det så meget ind, du overhovedet kan, når du lukker det. Hvis du kan få fingrene ned mellem dig selv og bæltet uden større problemer, sidder bæltet for løst. Det skal sidde så stramt som overhovedet muligt, så det er lige før man ikke kan trække vejret. Hvis det ikke gør det, vælg en mindre størrelse. Bæltet skal sidde så stramt af en årsag, fordi hvis det sidder for løst, så kan du lige bare lade være med at have bæltet på det hele taget. Så sørg for at finde et bælte, der passer i størrelsen, så du ikke kan få fingrene ned mellem dig selv og bæltet, uden at du virkelig skal kæmpe for at gøre det. Brug træningsbælter under de store tunge løft og sørg for at få den ekstra støtte og sikkerhed. Som vi plejer at sige, det er ikke ensbetydende med, at det går galt, hvis du ikke bruger et bælte. Men hvis det går galt, og du ikke har et bælte på, så går det altså galt for alvor. Lidt ligesom hvis du kører det i bil uden sikkerhedssele. Så hvis du står og skal bruge et bælte, og du gerne vil have et, som både har ekstra rygstøtte i form af, at det er bredere, samtidig lukket med velcro og er yderst effektivt, så kan det være Simply the Best fra Mad Max.